Faktisk så er vi på opdagelsesrejse lige nu. Den er levende, den flyver. Jeg er faktisk på opdagelsesrejse. Det er rigtigt, Heidi. Jo. Hvor går vi henne? Vi skal op ad trappen. Heidi, hun falder fra trappen. Jeg falder for dig. Ja, and you. Hvem gør ikke det? Har min telefon. Den ligner Heidis på en prik. Okay. Jeg kan ikke se det ordentligt. Det tør jeg ikke, fordi så kommer du skade. Man kan ikke finde ud af. Hvad gør man? Det er der hurtigt i min tunge. Det var ikke træning. Nej, det var fint. Nu går vi på jagt. Billede. Og den her gang, den er faktisk temmelig uhyggelig, ikke rigtig, Heidi? Jo. Døren skal være låst. Smiley, bollesmiley. Jeg har faktisk pænt creepy på vores lys dernede. Fortsætter bare ned. Vi går ind igen. Det tror jeg er en god idé. Nu slår vi bare igen. Ja. Jeg tror bare, at vores høretøj det holder op. Ej, vi kan videre hen. Kom. En dør. Hvor må det hen? Må du gå op på den næste etage? Ja. Man, tease. Ej, hvor creepy. Jeg ser mig lidt som en bil i min lomme nu. Se ham. Yeah. Du skal lige. Ej, den starter også herovre. Nu ser jeg sådan i min lomme, så får det godt helt galt. Ej, ad den helt gul. Ja, den er her gul. Der er sgu en ny håndtaske. Nummer 5. Holy kay. Den er bedst, den derovre. Hvad for en? Den der. Ja. 50%. Ej, hvor creepy. Hvad er det? Prøv at lyse på det. Lys på det, okay, så finder telefonen. Har du det opladet med en? Ja. Nu er den der dyb. Godt spændende skræk. Ja, længere ned. Se, kan være fodbold der. Ej. Et. Det er i hvert fald noget. Jeg tror ikke, vi må pille ved det her. Jeg tror det ikke. Nå, whatever. God øl.
kæmpe dildo. Den er bare... Og hvad er en nærpik? Okay, er nu der skåret den her af? Sådan her. Og vi går videre. Hold pas på det. Er der nogen, der sælger ting her, eller hvad? Det tror jeg. Ej, sgu lidt underligt. Nej, det er ikke klar i tag. Sluk lyset. Ja. Jeg håber altså, at jeg bliver holdt her. Det skal godt sige. Nej, det skal holdes i sportscenter. Ja. Igen? Ja. Det er fandme røv. Jeg håber ikke, du vejer mere end 1000 kilo. Det gør jeg. Det er 2 syd. Der er det pink. Det er pink. Så dans lidt, Alberte. Dans for mig. Kom med den arm. Den ene arm, den ene arm. Den anden arm, den der. Altså. La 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 la. Nu går vi videre. Ej, hvad tager den på? Ja, du får lov til at filme lidt. Husk at overfalde dem, ikke? Hvad? Du skal huske at overfalde dem. Den skal overfalde. Den skal vi først gøre. Hvad laver du? Jeg sidder og laver til sidst. Ja, vi er på farsen. Sig lige hej. Hej. Nu fordi vi keder os, så laver vi en skattejagt. Vi er på optagelse. Vi er på optagelse. Vi får opdagelse. super. Prøv lige at tjekke min hage. Nej, hvor er den fin. Den er totalt mig. Let's go! Overfald dem! Okay, det så ud til, at Lasse han blev lidt våd, da Heidi krammede ham. Har været nede i Superbest. Det er rejechips, og de smager lort. Jo, jeg vil godt. Lige hej. Så du holder du kokostyme på. Så Heidi, tager jeg ud og har det på. Heidi, du skal lige. Nej, der er et problem med min har det kostyme. Paggy! Hvem er det? Det er mig, Britt. Jeg har kage. Må jeg få en bil? Den er død. Den er lige åben. Okay, jeg bliver højere i min sko nu. Kan vi se Alberte voksen i kommunen. Heidi, vi tager på skattejagt i Superbest. Det lyder frækt. Og en stor bund her. En stor bund her. Heidi, prøv at kigge i min taske. Har du jordbær? Nej, jeg kunne chokolade. Men jeg kan godt lide den. Må jeg godt få den, så er du sød? Får du et kram? Du får et kram, hvis jeg kan få den. Får jeg et stort kram? Må jeg få den, hvis jeg får et stort kram? Jeg giver ikke hele pakker væk. Og mine bukser. Så... Jeg sælger dem gerne, men jeg giver dem ikke væk. Jamen, det er jo... Får jeg et stort kram? Så jeg sagde, jeg sælger dem gerne, men jeg giver dem ikke væk. Jeg sælger dem. Det er jo så selv. Pak ind på kram. Det er ikke nok. Jeg vil godt have et pakke. Jeg har cola. Jeg vil gerne have kram. Ja, du spiller cola over mig. Må jeg smage? Jeg er sur på dig. Okay. Godt. Ja. Jeg sagde smag, ikke tylle. Jeg får aldrig taget min sko på. Jeg sagde jo ikke noget.